Nej, som det kommer til at sove. Der er ikke en lille spiser. Og så Går du til seng? Ja, men hvad siger, hvad sker der i aften? Hvad sker der ikke? Jeg skal lige have nogle ting, okay? Hvad skal du? Jeg skal have nogle ting, bare måske lige øve sig. Men vi må godt gå i seng, selvfølgelig. Hvad var? Altså, du er så fysik, ikke? Det var det bedste. Har du ikke en aftale? Jo, men så skal jeg kan du spise på Jeg står ikke meget, sagde det. Gider at stoppe. Og så griner så selv når du satte mig lyst. Gider at stoppe. Nej, det skal du seriøst. Ja, gider at komme her. Men jeg skal lige have nogle ting på en smøgblandet. Gider at komme her. Hvad er der? Jeg overgår. Kan man vælge ny effekt? Ny video. Sæt dig starte, det er